Welcome til Munkens Warhits part 2. Sulten, træt. Det skal bare afstås. Vil jeg sige. Og jeg tror, jeg starter med de gule hold. Og der var en lille flanke der. Skal vi lige sætte dem med forholdsvis mest defense i midten. Overtro, tænker jeg. Mana break. Den der nu kan mana breakers. Ja. Så er vi klar. Skal passe på den der Richard. Jeg tror, hvis jeg rykker en gule eller blå op her, så rykkes der intet. Der kommer til gengæld noget der. Så kan vi lave en diamant. Kan vi ikke det? Måske ikke helt. Men tæt på. Og jeg tror, at jeg slår den der ihjel. Slår så fandens hårdt. Så venter vi med at bruge den. Eller hvad, vi kan slå den der ihjel faktisk. Så det vil jeg helst. And it's a win. Jeg skal også skynde os, jeg er pisse sulten. Men det er nu meget hyggeligt at lave warhits. Ouch. Jeg synes aldrig mine helte, de undgår noget som helst. Jeg vil gerne have en tæsk hele tiden. Så har jeg et grønt hold tilbage. Det tror jeg på der. Og så skal jeg prøve min Evelyn. Jeg håber ikke, at Nus Evelyn har ødelagt min Evelyn i dag. Jeg hørte, at hendes den var lidt i stykker. Ja, så det håber jeg ikke, at min er. Vi prøver. Hvis jeg rykker den blå op her, så kan det være, at der kommer nogle flere grønne op. Det gjorde der ikke. Spørgsmålet om man skal lave den der røde diamant. For jeg ser også en anden mulighed i at så skubbe den over der. Og så kan man, så kommer der en gul op og ødelægger den, og så kan det være, der kommer flere grønne op. Eller man kan skubbe den grønne ned der, så skubber man en det røde op der. Jeg tror på den her. Det gik lort. Det gik rigtig lort. Jeg tror vi gør det. Så slår vi den der ihjel. Og prøver vi den der. Det må være nok, ikke? Ja. Perfektus. Jeg ved godt, at June han kommer til at ramme en af mine. Og det bliver selvfølgelig Evelyn. Min Evelyn er i stykker nu, stod ødelagt den. Og så venter vi lidt til at gå en tur mere. Så skal vi bare fyre nogle tiles i stedet den der dumme Black Knight. Taler overpowered.
Just a flesh wound. Skal jeg give dig just a flesh wound? Munken er sulten. Skynd dig nu at dø for helvede. Jeg ved godt, jeg fodrer den lige nu, men ja. Det er sgu den eneste mulighed, jeg lige ser. Og så venter vi lidt med Evelyn. Just a flesh wound, bare røv, mand. Ej, det er jo helt overpowered. Det er 50%, og så lige nu er det 100 eller hvad? I hate that fucking bitch. Dø nu for helvede. Jeg er sulten. Munken er sulten. Jeg skal have grønkålsuppe i aften, og så må jeg godt stykke flæsk og et godt stykke brød til, tænker jeg. Så lige nu der tænker jeg meget på mad. Og gryderet. Jeg tænker også meget på gryderet. Så har jeg et blåt hold tilbage. Og spørgsmålet er om Lady Luck. Jeg tror, jeg tager Lady Luck, for jeg har 2 cleanser med. Og husk lige på mana break nogle af de vigtigste. Og jeg giver bare krig hele den 3. level, fordi den giver lige 1% eller 2% mere i healing. Jeg tror, jeg rykker den derop. Nej, der regner sgu forkert. Nå, det gik meget godt alligevel. Og så vil jeg gerne have den 50 tilbage i liv, den dør det der. Sådan ghoster vi lidt. Og så tænker jeg, at det dør du af. Tæt på, at du dør. 104. Jeg skal bare have en... Jeg tror bare, jeg slår den ihjel. Det har lært det her spil, man skal bare altid slå dem ihjel, når der ikke er nogen tiles derovre i hvert fald. Jeg ved satan mig aldrig med det her spil. Det gik jo meget godt. Sulten. Det kan være, at jeg skal være sulten hver gang. Nummer 4 kun. Nå, god aften.